Goddag, Magnus. Du må da have vigtigere ting at tage dig til, end at pleje en gammel ven. Intet er vigtigere. Tak, du. Det var ellers lidt af et publikum. Tak alle sammen. Jeg er taknemmelig over at få en chance for at sige farvel. Morf, det er godt at have dig hjemme. Ved at se frygten i øjnene, har du bevist, at du er en værdig eksmand. Gambit, hvor mange gange skal en slyngel opføre sig som en helt, før han selv tror på, at han er det? Jubilee, du er fremtiden. Når jeg ser på dit ansigt, ser jeg håb. Storm, min smukke Storm, mægtig og stærk som en orkan, blid som den blideste sommerregn. Du beærer mig med dit venskab. Wolverine, enspænder. Du har fundet en familie. I din vildskab har du fundet værdighed. I din kynisme har du fundet tro. Rogue, afskåret fra berøring, skønt. Prøv at se rundt. Du skal vide, at du har rørt os alle. Jean, først i mit hjerte. Dit mod gjorde dig i stand til at se ting, som intet andet menneske har set. Og dog forblev det samme uskyldige barn, jeg mødte for så mange år siden. Er der noget, jeg kan gøre for dig, Charles? De venner, som du har, som aldrig svigter dig, skal du knytte til din sjæl med håb af stål. Scott, var jeg din far, vil jeg sige, at ingen mand kunne have en bedre søn. Jeg er stolt. Stolt af jer alle. Mine eksmænd. Min stakkels Charles. Det er for sent, Lillander. For jeres videnskab, ja. I havde midlertidigt ret, da I antog, at vi, Shi'arerne, har en teknologi, som er jeres langt overlegen, og som er brugbar her. Vil han så kunne overleve det? Ja, men kun med Shi'arernes pleje. Jeg ved, I ikke kan bære at tage afsked med ham, men det er hans eneste chance. Kommer han nogensinde tilbage? Måske ikke rent fysisk, kære børn, men min ånd vil forblive i blandt jer, hvor den hører hjemme og trives. Så jeg dannede X-Men. Individer, der har helliget sig ideen om, at mutanter og mennesker må og kan opnå en fredelig sameksistens. Nej, de er væk nu. Og din drøm er skudt i seng. Der er ikke flere X-Men. Hvis du ønsker at se dine forsvundne venner igen, må du fortabe dig selv i mig.